Jeg vil være leder, fordi jeg trives bedst i roller med ansvar. Jeg fungerer godt, når jeg har beslutningskompetence, og når der er klare rammer for, hvad der skal leveres. Hvad der giver mig energi. Jeg trives godt i miljøer med højt tempo, hvor der stilles krav, og hvor man skal bruge ansvar i praksis. Jeg oplever, at jeg gør størst forskel, når jeg kan kombinere drift og mennesker. Når jeg både kan sikre opgaveløsninger og samtidig skabe klarhed for medarbejderne. Jeg har ikke behov for at være leder for titlens skyld. Jeg tager ansvar naturligt, også før titlen følger med. Jeg arbejder bedst, når jeg kan planlægge, når jeg kan prioritere opgaver, og når der bliver fulgt op på det, som der er aftalt. Jeg har det bedst, når jeg er tæt på det daglige arbejde, hvor jeg kan være synlig og tage ansvar der, hvor der er brug for det. Det leder naturligt videre til, hvad god ledelse det er for mig, og hvordan jeg forsøger at udøve den i praksis. For mig så handler god ledelse først og fremmest om mennesker, og så forstå, at mennesker, de er ikke ens, så derfor kan ledelse heller ikke være ens. Medarbejdere, de motiveres forskelligt, de forstår beskeder forskelligt, og de udvikler sig i forskellige tempoer. Jeg ser ledelse som noget, der tilpasses situationen. Det afhænger af opgaven, og det afhænger af medarbejdernes erfaring og kompetenceniveau. Nogle situationer kræver tydelig instruktion. Andre kræver tillid og sparring. Det er lederens ansvar at vurdere forskellen. Jeg mener, at en leder skal gå forrest. Ikke kun når det går godt, men også når der opstår udfordringer. Tydelighed og konsekvens skaber tryghed. Tryghed gør det lettere at tage ansvar og lettere at udvikle sig. Medarbejdere, de motiveres forskelligt. De forstår beskeder forskelligt, og de udvikler sig i forskellige tempoer. God ledelse, det handler om klare rammer og om at give plads til ansvar, så medarbejderne kan vokse i deres rolle. Jeg ser attitude som en vigtig del af ledelse. Den måde, man møder en udfordring på, det smitter af både positivt og negativt. Så derfor prøver jeg at være så positiv, som jeg kan være. Jeg vil nu sige tak, fordi jeg har set de her 3 videoer, og så vil jeg lade nutids Jakob snakke om Svend, og hvordan vi arbejder med Svend i butik 509. Så tak fordi I har set med. Hej.